Hej, velkommen til Lindberg. I dag skal jeg vise jer lidt omkring vores motortrukne slagleklipper. Denne slagleklipper er til dig, der har behov for at klippe lidt kraftigere bevoksning, hvor en almindelig plæneklipper ikke helt slår til. Denne maskine har en arbejdsbredde på 60 cm, og klippehøjden kan nemt justeres mellem 20 og 80 mm. Maskinen er udstyret med variabel differentialespær, hvilket gør, at du via håndtagen kan kontrollere, hvor meget hvert hjul trækker. Det gør det nemt at dreje med maskinen til trods for dens vægt på 130 kg. Styret kan indstilles både i højden og til siden på maskinen, således at det passer både til brugeren og til opgaven. De kraftige nylonplader foran samt gummiskærm bagved fanger stenslag og afklip under arbejdet. Maskinen er monteret med 32 Y-slagler, som giver en pæn klipning. Slaglerne kan nemt udskiftes enkeltvis, hvis du skulle være uheldig at knække en. Motoren er en benzindrevet 252 kubik firetaktsmotor med rekylstart, og så er den forsynet med 3 fremadgående gear og et bakgear.